Hej YouTube, nu laver vi en lille LOL gameplay, og det er mig mod Ida. Jeg glemte at lige sige, jeg har aldrig prøvet at spille Olaf før. Olaf. Og det her det er level 1 mand, og jeg er næsten lige lavet den, fordi jeg spiller på West. Nej, nu kan jeg ikke købe ting, for jeg glemte at købe. Hvad er det for noget? Jeg ved ikke, hvad jeg har købt. Nå ja, man kan opgradere tag der. Har du glemt at købe noget? Du har alligevel mere end mig. Ja, AD. Hvad er du i AD? Så vi kan bare stå og kigge over på hinanden. Du er ikke hæk, vel? Ja, det er du. Ja. Fuck, det er tæt på mig. Bunnies. Er det ikke kaniner? Det er sjovt nok. Jo. Damage. Det snyder du bare så nej, det kan du jo også. Ja, men det ser ikke lige så godt. På grund af aten. Okay. Jeg har aldrig prøvet ham. Nej, men stadig. Ej, okay. Det snyder du ikke. Jeg vinder højst sandsynligt. Jeg har ikke nogen master. Jeg tror ikke engang, jeg lakker det en anden. Jeg er så lidt af den. Så bruger du bare æren på minion. Du vil bare have minion. Jeg glemte at få klonen af. Sound effects. 2 sekunder. Jeg tror lige, jeg så sound til. Eller sound fra. Altså for LOL? Så kan vi høre også lidt bedre, for jeg ved ikke, hvor meget man kan høre også. Jeg håber, det er godt. Ja. Prøv du trykker bare. Jeg misser en del CS. Hvad er det her? Ej, det der. Jeg kender ikke en skid af det her. Det er kun fordi du spiller på West. Det er easy nu, fordi hun var nødt til at lave en level 1, og hun har en level 30 på West. Ja. Men jeg spiller East, så det... Jeg har været over på West, så flytter jeg igen, fordi ingen af mine venner de spiller der. Så det er sådan lidt... Det er ikke så sjovt at spille alene hele tiden. Sådan der. Jeg har 2300 og 2400 G. Oj. Jeg er bange over den her mus, den får. Hvorfor er du bange? Jeg tror, jeg får mit bind i morgen. Altså mit min hånd, fordi jeg brækker den. Nej, jeg ved ikke godt hvorfor. Hvad? Han er bare i sko, Olaf. Ja. Han er okay. Der er nogen, der spiller med championship. Der er faktisk mange. Er der ikke også nogen, der spiller sådan, at de er bare så OP og gør så fedt? This was the best. Jeg opgraderer bare nogle her. Men det er fandme, det er til godt nok tæt på. Ja, det var meget tæt på. Oh shit. Ej, nu dør jeg. 100. Nej. Nej, fuck. Lol. Nej, men jeg kan altså ikke spille med den her hånd. Nej, okay. Det er lidt snydt over brækket.
Ej. Det er ikke så godt for mig lige nu. For du bliver sådan lidt troet, var. Ikke så meget lige nu. Det kommer jeg nok til. Ja. Det er bare sådan, hvis jeg... Fuck, mand. Undskyld. Jeg har lige poppet alt. Nej. Og så har jeg old. Nå, men jeg har 4000 gold, så det er fint. Den der. Så kan nej, jeg tror jeg. Nej, man kan ikke få. Kan man få Rune King i den her? Nej. Jeg tror bare jeg køber den der. Jeg er på skideren. Sådan der. Ja, du er i gang med en Noctower. Jeg ved ikke, hvor langt du får den ned nu. Ved du, hvor jeg er lige her? Fuck, jeg vil langt nu er du højst sandsynligt død. Ja. Så. Okay. Du har også bare Rune som master. Ja. Han er okay, Olaf. Eller? Olaf, han er god. Alle, men de er gode. Alle kan spilles. Der er nogen bedre end andre. Jeg synes, det er lidt dumt, du ikke tager den der. Men hvorfor? Jeg er næsten fuld health. Jeg vil hellere have power. Der. Så bare have nogle minions. Hvad, mand? Hvor er det sned, det her? Jeg vidste det. Jeg tænkte det nok. Jeg skal lige over, den er helt for. Jeg har ikke nok energy. Det er svært at spille, er han ikke? Sæt? Ja. Jo, lidt i starten. Eller ikke, jeg mener lige i starten, når man har ham, så... Eller jeg har ikke købt ham, han er faktisk på prøve, så... Men jeg skal have ham. Nej, jeg har ikke købt ham endnu. Jeg skal også have Olaf. Skal du? Men først skal jeg have Aatrox eller Aatrox. Aatrox. Tror jeg, eller jeg kan ikke huske andet. Jo, Aatrox. That hand. Ej, den er irriterende, den der. Jeg kan bare godt lide mænd, der kun koster energy. Jeg synes, det er lidt nemmere. Det er old, der lige eksploderer. Hvor du får lige lidt mere health. Og sådan. Og det skal huske at poppe den her. Jeg vil du ikke godt lade være med at tage. Nej. Det må du godt at tage. Jeg får den alligevel ikke helt ned, så ikke, før du kommer. Så skal jeg lige tilbage have 11 potions. Vil du virkelig jagte mig? Okay, det var meget liv. Bare tage dem her ligeglad. Det er bare så lidt mere sådan, du ved. Ej, det er altså irriterende, at jeg ikke får min helt ud. Hvad så går vi bare sådan her? Nej, altså musen og den. Nå. Jeg kommer bare parat til, når jeg dør, så. Jeg skal bare lade dig bruge alt energy. Jeg får hele tiden igen, så.
Hvor det lækker. Hvor er jeg? Du løber tilbage. Dammit. Dammit. Vil du virkelig løbe efter mig? Nej. Det er så godt, du kunne have taget mig faktisk. Ja, det tror jeg faktisk også. Hmm. Ej. Jeg er bange for, at du kan tage mig i late. Ej. Har du ikke øje nu? Jo, hvorfor? Thomas. Jeg skal have noget lifestyle. Nej, det skal du ikke. Jo. Nej, det er lort for mig. Det skal jeg også røre. Fuck, jeg kan ikke se, hvor jeg er. Hvor er jeg? Nu er det her. Dammit. Nej. Dammit. Ej, nå, 4.000 G, det er meget godt. Jeg er Nu godt bliver nået det på- usikker. Hvad synes jeg? Jeg tror, jeg tager den her. Og så skal jeg have noget liv. Nej, ikke liv. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad jeg vil have. Jeg tror, jeg vil have den her. Jeg må i hvert fald nogle gange lidt travlt. Tror du? Ja, det gør du. Du når nok den der. Du når ikke den næste. Det er 100 på. Ej, det er faktisk en af de bedste mænd, jeg har spillet med, synes jeg. Er det? Nå, jo. Han er god. Når han bliver tanket, så er han god. Hvad er det for dig, sådan? Guardians Horn, jeg har aldrig hørt. Ja. Hvor jeg har mange gæld. Nå, så du har købt lifestyle, hva'? Ja, det er jeg nødt til. Ja, det skal jeg også have. Ja. Okay. Skal vi se. Jeg tror, jeg skal have hydra. Men du kan ikke købe noget. Nej, men hvad er det? Jeg Nå, skal ja. have hydra. Ja, ja. Nej, hydra. Jeg har noget bedre. Måske en sunfire cake. Sådan for... Ja. Nej, det skal du slet ikke have. Hvorfor ikke? Fordi jeg gider ikke have, at du bliver endnu bedre. Okay, så fuck, jeg lægger lige. Slet den andet. Så lige den her. Jeg skadede jo slet ikke noget på dig. Jo, det gør jeg lidt. Kan ikke lide tanks. En lifestyle er bare det, du slår mig med, jo. Jeg glæder mig til, at jeg kan komme hen og købe. Det lader jeg da bare aldrig gøre. Er det... Jeg kan snart få en hydra. Helt. Ja.
Så gør jeg. Jeg tror, Jakob han vinder om den. Ja, det gør jeg nok. Eller gør du det? Det er forskelligt. Det virker til, at jeg taber. Nej, det tror jeg ikke. Nej. Fordi du er snart ved ende med din hytte. Ja. Skal den ikke lige så meget, som jeg damager det der? Eller mere måske damager jeg. Jeg har råd til en hytte. Nice. Nej. Jeg skal bare fuldt ud af livestream. Farvel. Nej! Jo, jeg dræber den nu. Ja. Og min hytte. En hydra. Jakob. Nå ja. Men jeg når nok lige en inhibitor. Ja, men... Så det er ikke så godt. Jeg har også 3000 G nu. Hvor kan man se livestream? Kan du... kan du lige dernede? Hvor meget livestream du har? Hvor er det du kan trykke her. Hvis du trykker her på din mand, ikke? Så kan du se livestream her. Tryk du bare lige at få mig til at... Hvad har du i livestream? Jeg har 15%, hvad er du? Jeg har 12, tror jeg. Ja, du healer nummer 31, tror jeg så. Jeg tror, det er rimelig dumt, du løber, er det ikke? Er du klar? Shadow. Væk. Fuck. Hvad? Den her. Ja, du når det ikke. Men vi kan godt lige tage en battle. Jeg skal godt lige skåne dig. Nej, vi skal have en 3 det. Skal jeg lige skåne dig nu? Nej, okay. Nok. Men jeg var tæt på os. Jakob, hvis du kommer west, så havde jeg også nakket dig. Nej, jeg tog dig med Twisted Fate. Det var for lang tid siden. Nu er det Okay. Men der kommer en 3+3 med. Ja. Jakob, må jeg lige prøve? Hvad? Hvad vil du? Må du prøve at nakke dig? Hvorfor ikke bare... Nu dør du jo. Med din bjerg. Jeg tror, jeg har mærket det her. Tror du det? Jakob, det er godt stoppe. Du masteries flere mænd.